Hej og velkommen til Unisport Web TV. Pass, sweet spot, drive, first touch og dribble. Det er 5 af de allervigtigste elementer på den nye Predator Lethal Zones fra Adidas, som langt om længe er kommet på markedet efter en 5 ugers teaserperiode, hvor vi fik små detaljer om støvlen her. I den her teaserperiode, der fik jeg også lov til at teste min egen version af Predator LC i Blackout. Adidas de siger, at den her støvle med de forskellige lethal zones, som det hedder, jamen den skal skabe optimale betingelser for kontrol. Så hvordan og om det virker, det kan du høre i dag, hvor lethal zones den ryger en tur i anmeldermaskinen. Selvom det mest spændende på den nye Predator er de 5 lethal zones, jamen så tager jeg også lige hurtigt og løber en tur over det nye knopsystem samt den nye overdel på Predator LC. Når vi snakker knopsystem, jamen så er der sket den ændring i forhold til Adipoweren, at man har fjernet det ellers så velkendte blade knopsystem fra Predatoren. Det har man så valgt at erstatte med det her Sprint Frame 2.0 knopsystem, som man ser på en Adizero, der har de her triangulære knopper. Udover at den her sol er en lille smule lettere end den gamle Adipower sol, så gør det faktisk også, at man får funktionaliteten fra alle de her forskellige vinklede knopper, som man også ser på en Adizero. Altså der er både acceleration, der er sideværsløb, der er stabilitets- og deceleration, som man siger. Ganske udmærket knopsystem, der også har en fin spændstighed. Når det er sagt, så savner jeg dog også de her typiske bladede knopper, som man altid har set på en Predator. Og det er en lille smule vemodigt, at de ikke sidder der mere. Og samtidig så kunne man også godt have taget den her powerspine-skine med, som man har brugt i både Predator X og i Adipoweren, og som faktisk fungerer ganske udmærket. Det er en lille skam. Men ellers så fungerer knopsystemet altså ganske fint, og det gør, hvad det skal. Og når ja, så er det også for første gang i Predatorens historie MyCoach-kompatibel, så man kan tage sin lille grønne chip og lægge ned i sin støvle. Og så kan den ligge dernede og samle data. En anden lille ting, jeg bemærkede, da jeg testede LC, det er indlægssolen, som er lavet ganske udmærket med nogle stødabsorberende puder her under forfoden, og så er den lavet med sådan et antifriktionsmateriale her på overdelen. Og tanken er rigtig god, men det her antifriktionsmateriale, det virker ikke helt efter hensigten. For jeg har i hvert fald de første par gange oplevet, at min fod skred en lille smule rundt, så jeg fik nogle små vabler og lidt hård hud under fødderne. Og det er en lille smule ærgerligt. Det er ikke nogen game changer, men det er noget, man lige skal finde sig til. Desværre. Så godt virker det heller ikke. For første gang nogensinde, hvis man ser bort fra David Beckham og SL-modellerne, jamen så er der ikke en overdel af skind på en Predator-model. Her har Adidas på LC valgt at bruge et overdelsmateriale, som de kalder Hybrid Touch. Og det er mere eller mindre det tyske firmas svar på Nikes Kangalite-materiale. Det basalt set gør, det er, at det går ind og emulerer alle de fede ting ved læder. Det vil altså sige det her bløde touch, den gode fleksibilitet og det rigtig lækre fit. Samtidig med, at den har mange af de gode egenskaber fra mikrofiber. Det vil sige, det er vandafvisende og det holder bedre. Jeg må indrømme, da jeg første gang fik de her støvle i hånden og fik at vide, at det var mikrofiber, der var jeg temmelig skeptisk og tænkte først tagrøsleder på Adipoweren og så nu et step ned med læderemulering. Men spørgsmålet er så, om det her har et S i ærmet. Og det fandt jeg hurtigt ud af, at Hybrid Touch faktisk har. For det er faktisk ganske lækkert. Så er det sagt. Komforten i Predator LC, det er faktisk rigtig god. Og det skyldes især, at det her Hybrid Touch materiale, det i høj grad smyger sig rigtig godt rundt om foden. Når man kombinerer det her med, at støvlen har en super fed læst, fordi den mere eller mindre har taget den direkte med over fra Adipoweren, jamen så sidder den rigtig godt på foden. Selv direkte ud af boksen fra første fløjt. Og det er noget, jeg sætter stor pris på. Det her Hybrid Touch materiale, det er også, som I måske kan se, rigtig blødt. Det er virkelig smidigt, når man har spillet i det et par gange. Og det er faktisk lige før, at selv mit idealistiske kænguruskins elskende jeg kan leve med, at den her overdel ikke er lavet af kænguruskin.
og så har man altså allerede vundet lidt på point i min bog. Det her gør også, at jeg faktisk foretrækker Hybrid Touch en lille smule over Nikes Kangalai materiale. Så det er bestemt en god overdel, tyskerne har fået brygget sammen. Den første af de 5 dødelige zoner, vi skal se på, det er Dribble, som sidder her på ydersiden af LC. Og den er lavet af 7 3D-finner, som er sat i verden for at give en større kontaktflade med bolden og give et bedre greb i den, så man kan kontrollere den bedre, når man løber især i høj fart. Men det jeg har oplevet med Dribble er, at jeg i store træk ikke har oplevet noget. Og medmindre jeg virkelig har gjort mig umage for at få den her flade i kontakt med bolden, så har der ikke været nogen overvældende effekt. En anden ting er, at når jeg dribler, så bruger jeg gerne det her område af foden, hvilket vil sige, at jeg maks kommer i berøring med 2, måske 3 af de her finner. Og hvis jeg skal i kontakt med hele zonen, så skal jeg altså løbe og twiste mit ben rigtig mærkeligt, hvilket både er akavet og relativt svært, synes jeg. Derfor kan man sige om Dribble, at det til dets forsvar ikke gør særlig meget forkert, men det gør heller ikke særlig meget rigtigt. Og faktisk synes jeg egentlig ikke, at det gør særlig meget. Så jeg er sådan lidt omkring området. Men det er sikkert meget godt, hvis man en dag skal bruge det. First touch zone, den er, som navnet antyder, lavet til den dødbringende førstegangsberøring. Og her har Adidas lavet flere små gummifinner, der denne gang er udhulet. Det er de for, at man skal kunne få den her lidt dæmpende effekt på bolden, så man kan lægge den død og slå den her dødbringende aflevering, eller tage det dødbringende træk, som Adidas ligesom har forsøgt at kommunikere ud. En af de ting, jeg har bidt mig mærke i, da jeg testede den her støvle, det var faktisk, at first touch området var en af de zoner, der virkede bedst for mig. For jeg synes faktisk, at den giver en rigtig fin føling med bolden. Man bliver ikke kakar af det, medmindre man selvfølgelig er kakar selv. Men det giver rigtig godt greb og kontrol over bolden. Både når man skal tage bolden ned fra luften, men faktisk også når man skal drible. Fordi at når jeg dribler med bold, så bruger jeg meget det her område af foden. Og der giver den altså også et godt greb i bolden. Det må jeg sige. Så first touch området, det er bestemt godkendt. Det gør det rigtig godt. Når vi bevæger os lidt mere over på indersiden af Lethal Zones og snakker sparringegenskaber, så er drive det perfekte sted at starte. Det sidder her på vristen og er lavet for at kunne give mere kraft og skru i dit spark. Og det er lavet med sådan nogle små finner, der kan flexe og hele tiden være i kontakt med bolden, når du bøjer din fod. Det har vi jo set før det her på en T90 Laser 4, og det fungerede egentlig meget godt på den støvle. Drive, det er også en af de zoner, der minder mest om et klassisk Predator-element. Og faktisk så fungerer det også rigtig godt som sådan et. Jeg synes, der er et godt rent træf. Du kan få en let skru på dine bolde, og så kan du også takket være det her materiale, som er lavet af en gummi, der har en let rebound-effekt, få lidt mere kraft i dit spark. Det var i hvert fald, hvad jeg oplevede. Drive, det er en af de ting, jeg mener fungerer bedst på Predator af de 5 zoner. Og selvom det ikke er den dybe tallerken, Adidas har opfundet, fordi vi har set det her på en Laser 4 før, så er det noget, der virker, og det skal ikke være noget dårligt om drive-zonen. Det er godkendt, og det spiller i den grad. Sweet spottet på Predator LC, det er det her lille søde område, der sidder på indersiden af storetåen. Og det er simpelthen sat i verden for at kunne give en længere kontakttid på bolden, hvilket ifølge Adidas skal gøre, at du får mere skru og præcision i dine spark. Jeg må ærligt indrømme, at jeg ikke har følt nogen fantastisk mærkbar virkning ved det her sweet spot. I hvert fald ikke, når jeg sparker til bolden. Og det her med skru, mere skru, har jeg ikke set så vanvittigt meget af.
Jeg må til gengæld bemærke, at det her lille område faktisk er ganske godt, når vi snakker støvlens holdbarhed. Fordi der er historisk set mange støvler, der har en lille tendens til at gå op hernede. Og det har jeg altså ikke set nogen tegn på med Predator LC. Kort opsummeret, så gør det altså ikke noget galt, det her sweet spot. Men så godt virker det heller ikke. Og sammenlignet med Laser 4 og dens swerve zone, der også sidder hernede, hedder det, der kommer sweet spottet en lille smule til kort. Desværre. Den sidste dødbringende zone, vi skal se på, det er pars, der sidder på indersiden af LC. Det her store område markeret med orange. Og det er lavet af memory foam, som jo er det her materiale, der ligesom smyger sig om foden. Husk, hvordan støvlen sidder på din fod, og så gør, at du skal få en mere ensartet træf på bolden. Og mens sanden om parsområdet ikke også er udstyret med 3D-striber, som skal give et større greb i bolden og sørge for mere præcision i dine afleveringer. Det er i hvert fald, hvad meldingen fra Adidas. Det lyder. Det her parspad, det fungerer faktisk ganske udmærket. Men lad mig sige med det samme, at det er ikke de her 3D-stribers skyld, for det er noget gøjl. Til gengæld så fungerer det her memory foam rigtig, rigtig godt. Det sidder pænt på foden, og det giver virkelig basis for nogle rigtig lækre følte afleveringer. Det er selvfølgelig ikke materialet her, der gør, om du lægger en aflevering rigtigt, men den slutter sig rigtig, rigtig tæt om foden, giver sådan en god support på de rigtige steder, og det er faktisk rigtig, rigtig lækkert at aflevere med, synes jeg. Man får sådan et eller andet effekt oven i hovedet, der gør, at jeg får lyst til at slå sådan nogle følte, sharpe afleveringer. Måske det er bare mig. En anden ting, som pars faktisk gør rigtig godt, det er tæmninger, sjovt nok, hvor det her lidt bløde memory foam faktisk også gør, at du rigtig hurtigt får kontrol over en indkommende bold, og lynhurtigt kan lægge den død. Faktisk lidt eller first touch panelet heroppe. Så pars, det er bestemt godkendt, også på grund af det her lidt gøjlede 3D-effekt, der skulle sidde på det. Men det er jo lige meget, og det virker. Når den dømmende hammer skal fældes over Predator LC, så vil jeg faktisk sige, at Adidas har begået en ganske fremragende fodboldstøvle, intet mindre. Og mere specifikt omkring de her lethal zones, så synes jeg faktisk, at selvom det måske i starten virker lidt som nogle gimmicks, så er det faktisk et par rigtig gode værktøjer, især nogle af elementerne, til at kunne løfte sit spil. Især hvis man har teknikken til det. For det er klart, at hvis man ikke har evnerne, så bliver man hverken Xavi, Kaká, Nani eller Robin van Persie af at stikke futterne i de her støvler. Men igen, gode værktøjer og en god control-støvle. I takt med, at Adidas har udviklet deres Predator-støvler og gået mere og mere væk fra de mere traditionelle design på støvlerne, så er der mange, der har spurgt, om Predator ikke er ved på en eller anden måde at forråde sit oprindelige koncept. Og det synes jeg egentlig også lidt i starten, men så satte jeg mig ned og tænkte lidt over det. Og her kom jeg frem til, at fodboldspillet jo i bund og grund udvikler sig. Der kommer mange forskellige behov, og hvis man ser på Predator-støvlen og ser lidt på dens navn, jamen så et ordentligt rovdyr, som Predator betyder, det tilpasser sig også de forhold, de ligesom lever i. Her kan man så sige, at Predator med tiden har tilpasset sig det, spillet kræver, og leverer de ting, som moderne fodboldspillere har brug for. Og det gør egentlig, at jeg faktisk synes, at udviklingen inden for Predator-støvler har været ganske fin. Også selvom jeg savner de her sort-hvide røde støvler med den ikoniske røde pløs. Det er et modigt, men imponerende træk af Adidas, og det synes jeg faktisk, at de skal have ros for. Alt i alt så har Adidas med LC skabt en fodboldstøvle, som jeg håndpersonligt rigtig, rigtig godt kan lide at spille i. For kombinerer man den lækre komfort, den meget lækre overdel, det gode fit og de her lethal zones, i hvert fald dem, der virker med hinanden, jamen så får man en støvle, der alt i alt i mine øjne er bedre end den foregående Adipower. Og faktisk så vil jeg også sige, at LC er så fed, at jeg vil tage den op på niveau med Vapor 8 som den bedste støvle i år indtil videre. Det er altså noget af en achievement, og bravo Adidas. Det har I gjort rigtig, rigtig godt. Det var umiddelbart min mening om den nye Predator LC med de dødbringende zoner. Men hvad sidder du derude og tænker? Er det her en rigtig vej for Predator at gå? Og hvad synes du egentlig om den nye fodboldstøvle? Så er det bare at komme til tasterne og skrive din kommentar i boksen lige hernede under billedet. Det var alt, hvad jeg havde til jer for i dag, men du må have det godt, til vi ses igen lige her i Unisport Web TV. Hej så længe.
Det er godt, vi kan klippe det sidste ud.